Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Det er et rigtig stærkt hold, jeg har sat op her. Så det er jo fint nok, at anden runde først starter med at give point, fordi Esbjerg tabte jo. Jeg kan se, at vi har mange, af de samme spillere, faktisk. Er det rigtigt? Jeg synes ikke, jeg kan se AC på dit hold. Nej. Han er jo næsten nede at spille midterforsvar nu, det går ikke. Jeg kan ikke lave nogle dåser med. Ja, det er klart, han laver ingen mål, ingen assist og får en masse gule kort. Ja, det gider vi ikke. Så nu dårlig spiller. Så gav vi Magdal Hente chancen, og han laver altså bare en assist i stedet for. Så. Det er meget flot. Skal vi have nogle Brøndby-spillere ind, eller hvad? De møder Silkeborg hjemme. Så er det godt, vi skal have nogle Brøndby-spillere. Hva? Er det ikke det, vi skal? Ja. Kan I sige sådan lidt om Fiduser i sådan et spil der? I jo inside-viden, må man sige. Ja, tryg. Det er du lige den type, der kan. Fiduser. Det handler jo så vidt muligt om at se, om man kan ramme dem, som laver mål og assist. Og selvfølgelig for forsvarerne så mange clean sheets som overhovedet muligt. Og det er derfor, vi har David Jensen, mester clean sheet. Ja. Lavet rigtig mange clean sheet i sidste sæson. Og forventer, at han kan gøre det samme. Nu lukker han godt nok 2 mål ind i første runde, men... Men det tæller jo, så vidt jeg har forstået, ikke i den her, så vi tager det med FCK. Vi starter for en runde og starter med clean sheet mod FCK. Jeg bliver nødt til at spørge, er det et problem, at man kun må have 3 for os på holdet, eller er det meget godt? Hvad tænker I egentlig om det, når I sætter sådan et hold? Altså jeg vil sige, at der er nogle af vores spillere, der måske er sat lidt for højt i værdi. Ja, Uffe Bæk for eksempel koster rigtig meget. Nu hedder det godt nok 14 kroner herinde, men det er rigtig meget i det her spil. Ja. Selvfølgelig rigtig heldig, at han laver 2 kasser i første runde, men 14 kroner er alt for voldsomt for Uffe Bæk. Ja. Så han ville ikke købe? Nej, det er jo derfor, han ikke er på holdet. Nu er alt heldet af råd, hans er pose nu. Så. Ja. Man kan sige, at han fik det ene mål foræret i år, og så det andet, den ramte ham forkert. Ja, nu må vi se til anden runde. Til Maxø. Maxø flat. Tilbage Uffe Bæk. Med muligheden der 3-2.